drøm om at få en legeplads til din lege. Det er to år efter, der det lykkes. Og det lykkes, fordi at vi har haft en by, som har lykket, som har ønsket at hjælpe os med at få den op at stå. Det er rent fondsmidler, vi dybest set har fået den. Og så vi får lov til at få havnen til at hjælpe os med at lægge grund til. Så vil godt lov til at sige tusind tak til alle, der har hjulpet, alle, der har givet en lille bidrag på hver deres måde. Og så vil jeg godt lov til at sige tillykke til Per. Det er som havnelag at få lov til at klippe den røde tråd til at åbne legepladsen her i her på havnen i din leje. Og god dag til jer alle sammen. Ja. Ja, det er det. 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 Ja, det er det.